Jeg er Supervingen. Jeg er Muskelmanden. Jeg har tit ønsket, at jeg var en superhelt. At jeg var noget særligt. Men jeg er bare Thomas, og jeg er ikke noget særligt. Det fik jeg tit at vide der, hvor jeg boede før. Men så flyttede jeg. Og så mødte jeg Christine og Mikkel. Og så kunne du forvandle dig til en tyfon i Mellemasien. Ja, eller sådan en kæmpe stor tornado. Som kunne skyde med magisk guldregn. Hvad er du? Jeg er sådan en, der kan flyve. Hemmelig! Hænder! Hemmelighuset! Helt held! Hvad betyder det? At man er helt igennem en held.